august 2025, og Sabine og jeg, vi startede i går her i Baskerlandet. Vi fløj fra København og ned til det nordlige Spanien her, og brugte halv dag på det, og så tænkte vi starter bare med at vandre første dag her. Så det blev en halv vandredag i går, men vi gik alligevel 12 km igennem Baskerlandet i noget skovområde. Det var rigtig fint, og som man måske fornemmer, det er rigtig fint vejr hernede. Nu er det, vi har gået et par timer nu, og temperaturen er over 20 i hvert fald, og vi er klokken 10 om formiddagen. Ja, så vi er i Baskerlandet, og der er vanvittigt smukt. Prøv at se her bagved. Vi skal herned bagved, der ligger en by, og der skal vi ned og have noget kaffe, fordi vi kunne ikke få noget gas til vores brænder, så vi har startet morgenen uden kaffe. Den er lige hård nok, synes jeg. Der er ingen af os, der er helt tilfreds ved den situation, men så må vi indhente med 2 kopper kaffe hver dernede, eller et eller andet. Ja, en lille siesta. Ja. Vi kommer nok derned, når det er solen står højst, Ja, og UV'en er stærkest. Ja, der er et par timers gang dernede endnu, vil vi tro. Måske en halvanden. Så vi sætter os ind i skyggen, får noget kaffe og får noget at spise, så vi er godt fyldt op. Og så tjekker vi lige, om vi skal have fyldt noget mad i rygsækken. Vi skal se, om vi kan få noget gas dernede, ja, så vi kan få kaffe i morgen tidligt. Men ellers så er det her scenarie, vi går i, ikke? Det er bare Baskerlandet, når det er allerbedst, synes jeg. Hold kæft, det er flot, ikke? Så det er menuen for den næste uges tid. Det er det her. Lige om lidt, så kommer vi ind går vi ud af Baskerlandet og kommer ind i Navarra i stedet for en ny region. Og det er stadigvæk samme landskab. Så en uges tid i det her. Og hvis vejret det holder, så er det altså vildt. I går, jeg tror det var tæt på 30 grader, det var varmest, men det er svært at fornemme heroppe i bjergene. Men, vi vil begive os ned og få noget kaffe, fordi nu er vi pænt desperate.
Ja, så blev det dag 4. Jeg har gået nogle lidt lange kilometer i går, men det var sådan set fint nok. Jeg var godt gående, turen var lidt gående. Og i dag kommer der også lidt kilometer på. Jeg vil gerne frem til Bourguet, hvor der er en campingplads. Jeg trænger sgu til et bad og måske lige få skyllet mit tøj. Men jeg startede for en times tid siden og har gået op over bjerg, så er nu helt oppe i bjergryg. Og det her, det er min udsigt lige nu. What's not to like? Hold nu kæft, mand. Det bliver en god dag.
det blevet dag 6. I går på dag 5 lå jeg egentlig stille på campingpladsen i Burghead, fordi jeg var fuldstændig udkørt. Jeg havde gået 95 km på 3,5 dag. Det var for meget, men det var nogle tilfældigheder og besværligheder, der lige gjorde, at dagene blev lidt længere end beregnet. Og det er ikke så godt i den varme her. I dag føles det faktisk okay køligt. Det har været en god dag. Jeg startede, da solen stod op, og de første 17-20 km er bare fløjet afsted. Jeg har lige siddet nede i landsbyen hernede. En lille bitte by. Og det eneste, der er i byen, det er en kirke og en café. Og caféen havde åben, og så sad vi og holdt en times frokostpause og fik kaffe og cola og sådan noget. Det var rigtig fint. Og herfra, klokken er kun 2 nu, så det er tidligt på dagen stadigvæk. Men herfra er det sådan set gået opad, ned fra før byen. Men det, der venter nu, da jeg skal op over det klippestykke her, der er en vej op igennem en spalte et eller andet sted. Og når man kommer på toppen, er der noget skov, man måske lige sådan kan fornemme. Og helt ude til siden, der slutter skoven, og der er det åbne græsmarker, hvor man bare kan telte, som man har lyst til. Så det er planen, at jeg kommer derop, og jeg tænker, det tager en 2-3 timer. Jeg tager det stille og roligt. Det lufter godt, og jeg vil tro, at lufttemperaturen ligger 25-28 grader, så det er absolut til at holde ud frem for de 30-34 grader, de har lovet i dag. Og det har jeg altså ikke mærket noget til endnu. Så temperaturen er i orden, så længe luften er, eller det blæser lidt. Maven er fyldt med kaffe og cola, og en is blev det også til. Og godt med vand. Så nu kæmper jeg mig derop, og så slår jeg teltet op, uanset hvad klokken er. Jeg skal ikke gå så langt. I morgen har jeg en forholdsvis kort dag ned til en campingplads igen i næste by, og der kan det gøres på en halv dag, så det er fint for mig. Og bare være dernede i den by og slappe af og få en masse godt mad og god nat søvn. Så slut herfra. Godmorgen her fra dag 7. Dagen i går var sådan set fin, let gået, og det blev alligevel til 25 km. Det var også værd, nogen man havde regnet med. Og ingen problemer i det. Varmen blev ikke rigtig vild, så jeg tror, den holdt sig lige under en 27 grader måske omkring. Og da jeg så kommer højt op på sådan en bjergryg, hvor det ligesom er første mulighed for at telte sig, så tænker jeg, at jeg bliver her uanset hvad. Jeg har gået rigelige kilometer, og jeg har brug for lige at slappe af, men jeg kunne også godt se, at der kom noget mørkt vejr ind. Så jeg fandt et sted at sætte teltet op, og det rumlede godt i det fjerne med torden. Det kom ikke rigtig tættere på, og det fortsatte bare i timevis.
og der gik faktisk nok nogle timer, før det kom ind over teltet. Der var ikke noget regn eller nedbør med i det. Temperaturen faldt egentlig heller ikke, så der var jo et sted mellem 20 og 25 grader og torden i luften. Og det fortsatte til langt ud på natten. Jeg så nogle enkelte lyn oppe i himlen på lang afstand, men ikke noget over mig. Der var ingen fare i det, og stadig ikke noget nedbør. I går, da jeg kom op til lejrpladsen, jeg havde lige, eller det var jeg slog lejr, jeg havde lige vand nok til at lave mad, og en dunk vand at drikke. Og så ville jeg ikke have noget her til morgen at drikke overhovedet, eller kunne lave mad af, eller noget som helst. Så det var sådan lidt, men jeg var simpelthen så tørstig, så jeg var nødt til at bare drikke det vand, jeg havde. Så her til morgen var der 0 dråber tilbage i dunken. Men jeg vidste, at hvis jeg lige gik i en 3 kvarters tid, så ville jeg komme til det område, eller det sted, hvor jeg er nu, hvor der er et stort vandtrug. Fordi de holder får herovre vandtruget, og det får tilført frisk ferskvand i et rør under jorden. Så det er rent vand deri. Selvfølgelig drikker dyrene af det, så man skal lige putte og rense vandet. Men det er fint og klart vand deri. Så det gjorde jeg lige sad her og fik og lavede min morgenmad. Jeg har gjort det helt klart, da jeg havde pakket teltet sammen og gået herned. Så jeg sad her og spiste havregrød og drak kaffe. Med den her udsigt ud over de høje Pyrenæer, som jeg for første gang så her til morgen. Fordi de har været indhyllet i dis. De tidligere, men her til morgen stod de bare fuldstændig klart. Så det er da en fin udsigt at sidde til at spise morgenmad her. Og ellers så har jeg siddet og kigget. Nej, nu er de lige kørt alle bønderne her. Men herinde i folden her bag ved mig, der går lige et par stykker stadigvæk og arbejder, men de har gået og mærket fårene af og delt dem op i nogle forskellige folde herinde. Om det er noget med alder, eller hvad der skal til slagtning, eller hvad der skal klippes, det ved jeg ikke. Men sjovt at se deres arbejde, og hvordan de arbejder sammen, sådan 5-6 stykker der. De ved lige præcis, hvad der skal gøres. Det er interessant at se. Det er landmænd, som kan deres métier og fra barns ben. Så det har været en fin morgen. Herfra har jeg 12 km. Det skulle tage 3 timer at gå ned til en by hernede i dalen, hvor der skulle være en campingplads. Der har jeg tænkt mig at gå ned og blive resten af dagen. Få lidt at spise og være på campingpladsen. Det er altid rart lige at komme ind og få et bad. Så det er planen herfra.
kom der lige forned fra bjergene. De havde ikke set mig, da de kom bullerne, så det var bare med at holde til højre. Jeg kan se, nu kommer forhyrden herop. Med sin hunde. Og det har jeg set før, det der, når de arbejder med hundene. Det er fandme et godt hundelag, de her. Han kommer helt deroppe bagved. Men ellers så i går gik jeg lidt for langt. Men de første 20 km vidste jeg godt, at det var uden vand, til jeg havde læsset godt med vand i rygsækken. Og det var bare skovvandring, og det var bare lige derude. Ingen problemer i det. Kommer ned til byen i Saba og får fyldt mad i til de næste 3 dage, før jeg måske ser en butik om 2 dage, måske 3. Så jeg tænkte 3 dage må jeg godt nok. Og så går jeg videre, og jeg har læst, at der er masser af vand at finde undervejs fra i Saba, fordi man går langs med et vandløb, som så er tørret ud. Så det kunne hurtigt blive meget langt dag. Og jeg løb før faktisk tør for vand, fordi jeg havde tømt alt det tunge vand af for at få plads til mad. Og ser ved et tilfælde et lille bitte vandhul, der er 1,5 gange 6 meter. Vandet var sådan set klart nok, men man ved ikke, hvad der lever i mikrober og alt muligt i det. Så det var noget med at filtrere det og rense det med piller. Og det er gået fint. Der er ikke nogen problemer i det. Og så går jeg videre og fortsætter sådan op til nedlagt campingplads i Sorisa, hvor masser af camping uden for campingpladsen. Jeg gider ikke gå ind, fordi det er bare en spøgelsesby. Jeg fandt det bedste campingspot ever. Fladt græs, lige ned til et vandløb med frisk lækker vand, hvor man også kunne bade, så jeg fik også et bad i går. Og en god nats søvn, for jeg var godt nok træt. Og da jeg vågnede her til morgen, så tænkte jeg også bare, det er godt nok tidligt. Og så faldt øjnene i igen. Og så vågnede jeg en 1,5 time senere. Jeg tænkte, nu skal jeg nok lige se at komme videre. Og jeg tænkte, jeg tager det bare stille og roligt. Det var koldt. 14 grader, sagde den. Det var jeg sgu ikke vant til hernede. Men det var lige indtil solen kom op over bjergene. Det var hernede i dagen, jeg var. Så er der hundearbejde. Fedt. Så jeg pakkede stille og roligt sammen, sad og nåede min kaffe, fik noget varm havregrød og tullede afsted. Og nu er jeg kommet ned fra dagen og kommet herop. Jeg har kun gået 3,5 kilometer med 230 højdemeter stigninger. Jeg skal ind på 800 højdemeter i dag, eller på det første 10, 11, 12 kilometer her. Så det kommer til at gå opad det meste af dagen, fordi jeg slutter endnu højere op i dag end det. Og det får vi se. Ja, så er der ellers de store bjerge, når vi kigger rundt her. Som jeg første gang så i går. Sådan nært på, ellers har de været sådan på lang afstand. Med den her bjergkæde, der går her, kommer til at følge mig hele dagen, og jeg kommer til at følge den det meste af dagen. Hele vejen op igennem her. Det er virkelig spektakulært, men det er sådan her, det bliver de næste 2-3 uger. Så det bliver fedt. Ingen problemer med at finde campingpladser, ingen problemer med at finde vand mere. Nu er man ude af... Jeg er gået ud af regionen Nevada, som er landbrugsland og skovbrug. Og nu er jeg gået ind i Argon, og det er bjergeområdet. Og støder jeg på lokale, jamen så er det sådan her. Hyrder og sådan noget heroppe, der har deres får gående heroppe. De bor ikke heroppe. Så man skal ikke tage hensyn til, at der bor folk her. Der er vandrere og forhyrder heroppe. Så det er et fedt område der, og vejret gør jo bestemt heller ikke noget. Jeg tænker, vi er ved at runde 25 grader nu her, og klokken er 10:35, så det bliver en fantastisk dag.
så blev det dag 10. Og jeg har for alvor ramt de høje bjerge, som man nok kan se i baggrunden her. Det er nogle høje bjerge over i Frankrig, forholdsvis tæt på grænsen. Jeg har ikke fået filmet så meget her de sidste 2 dage, fordi det har været sådan rimelig hårdt at ramme bjergene, egentlig meget fint. Men der har sgu ikke været så meget overskud til at få filmet så meget, så det har mest været billeder. Men nu er jeg oppe i 2200 meters højde i et bjergpas her, som jeg godt kendte i forvejen, og vidste, at der ville være godt at campere her. Og vejret er jo fantastisk, altså vi holder jo stadigvæk de der alt mellem 25 og 30 grader om dagen her, alt efter man er nede i dalene eller man er lidt oppe her. Jeg vil tro, der var en 29 grader på vej i dalen på vej op. Kun i det sidste stykke op. Der var lidt luft, og nu begynder temperaturen så småt at falde lidt klokken 6:30 om aftenen. Så det er min ydmyge udsigt lige nu. Hvis man så lige vender rundt her, så kan man jo se, at der er en stor sø. Så der fik jeg mig lige en dukkert for første gang i et par dage. Jeg er blevet vasket og fået vasket mit tøj, som nu ligger til tørre hernede på mit telt, som står her. Så det er jo ren luksus der, og som man måske også kan fornemme, så er der masser af andre mennesker. Det er et populært sted at komme og sætte sit telt op. Der er ikke så meget at sige om det. Alt er godt. I morgen så går den ned til Salent de Gallego. Der har jeg også været før. Og det er bare ned ad bakke hele vejen. Jeg kan ikke huske, hvor meget der er, 11-12 kilometer derned. Der er lidt roadwalking også, det er lidt kedeligt. På en meget, meget trafikeret hovedvej. Og når jeg kommer derned, så tænker jeg, så er det noget med noget frokost. Min krop, den skriger på alt, hvad der hedder kalorier. Så jeg tænker bare, altså nogen, der tilbyder mig en burger et sted, så er jeg lige ved at sige ja til det. Jeg kan ikke leve af salat her. Bente Klarlund kommer nok efter mig, fordi jeg tror, jeg kommer hjem temmelig fejlernæret, men det er ligesom om, at jeg forbrænder det fandme lige så hurtigt, som jeg kan indtage det. Så der er kul på. Jeg går mellem 25 og 30 km om dagen i øjeblikket. Nu skal jeg sætte dagsdistancen lidt ned her med det hårde terræn, jeg kommer ind i nu ved bjergene. I morgen bliver nok 22-23 km, hvor altså de første 11, det er bare nedad, 11-12 stykker. Og så det næste 10 stykker er opad. Så kommer jeg op til en sø, lidt ligesom den her. Hvor jeg kan campere. Og hvad der sker derfra, det får vi se. Men så længe vejret, så er jeg klar. Jeg vil sgu hellere have 25 grader, end jeg har regn og torden. Så jeg er svært tilfreds med det hele lige nu. Det er bare super godt.
Jamen, så blev det dag 14. Ja, det har været lidt hårde dage, så jeg har ikke fået optaget så meget i dag, de sidste par dage her, men jeg har prøvet at få taget lidt billeder. I dag har jeg gået 17 km, men der har været omkring 1200 højdemeter på. Og det var igennem Odessa Canyon, og så kommer man ind i bunden, og så stiger jeg 900 meter op, og det går fint. Får lidt at spise på toppen, og jeg er der i rigtig god tid og tænker, jeg skal bare videre ind over bjergene derfra. Fordi ja, de sidste par dage har givet tordenvejr her først på eftermiddagen. Og det kunne godt være nu. Den er 3. Og der har ligget skyer hele dagen. Så jeg tænkte, jeg skynder mig ud af, og så sætter jeg teltet op inden. Hvis jeg kan se, at det bliver dårligt, fordi der er steder, hvor man kan sætte teltet op, selvom det er en meget stejl nedstigning. Og stejl nedstigning, jeg har lavet et eller andet møg med mit knæ eller lov, eller hvad fanden det er. Så det har taget mig faktisk flere timer at komme ned til den her hytte, eller hvad man skal kalde det. Det er sådan en sten, sådan en nødhytte, der kan med lidt god vilje ligge 4 personer derinde, hvis man kender hinanden godt. Fordi jeg kan godt mærke, at jeg kan ikke gå længere i dag. Det har taget mig så mange timer, det har gjort så ondt hver gang jeg tager et skridt, enten det er oppe eller nedad. Problemet er lidt, at for at komme videre herfra, for jeg er nede i en dyb dal, kløft-agtig noget, så går ruten, man skal lige lidt længere ned i kløften her, og så går ruten, så er der jeg tror omkring 600 højdemeter, som vist nok er rimelig stejle, det ved jeg ikke, men når man kommer op på toppen af det, så har man 1100 højdemeter ned, som er ekstremt stejle, og som de siger, der skal man altså være rimelig fedt for at gå ned af der, og det skal være godt vejr, og ingen tåge, og ingen sne, og hvad det er. Så jeg føler mig sgu lidt fanget nu, men nu har jeg lagt noget forbinding på at holde lidt på musklen, så den ikke kommer i yderpositioner, og her omkring knæet. Og taget nogle painkillers, noget Ipren og noget Permon-agtigt noget. Den der dosis, blanding mixture. Indtil videre har det ikke hjulpet noget med de piller der. Det er et par timer siden jeg tog dem, eller efter jeg havde fået frokost, og da jeg ligesom konstaterer, at den er helt gal her. Jeg tror bare, det skal have hvile resten af dagen. Det er 2:30 nu, og så må jeg se på det i morgen. Nu har jeg taget rygsækken, jeg har prøvet at gå lidt op og ned af stenene og sådan noget, og det er egentlig okay. Så det er jo vægten af rygsækken, så det må være noget overbelastning af en eller anden slags, men kan jeg dæmpe den med nogle piller og en forbinding? Kan jeg bare komme op over den stigning, der kommer her på 600 højdemeter, og ned ad den lange stejle, og så sige, så tager vi den derfra, så må jeg jo skulle mærke efter og se, hvad der så sker. Men når jeg kommer ned ad den lange stejle, så er jeg ved en vej, og så kan jeg nogle andre ting. Så har jeg nogle muligheder for at gøre noget. Herfra kan jeg absolut ingenting, fordi jeg sidder i en dyb slugt, og jeg har ikke testet endnu, men jeg tvivler på, at der er nogen som helst mobildækning her, for jeg er langt ude i bjergene. Så det er situationen lige nu. Der er ikke andet at gøre end at tage nogle piller, bruge noget mere sportstag, og så må jeg tage beslutningen derfra, hvad der skal ske, altså, så må jeg mærke efter. Og det er der, det er. Så det bliver i morgen, jeg lige mærker efter, hvordan det er.
Pero vamos a hablar ya. Venga, vamos. Sí, que venga a probarlo. Muchísimas gracias. Tuvimos que dejar de la señora el dinero. El piso no se lo quitaron porque no tenía piso. Hola. Oh, for the National Geographic. Oh my god, it's amazing. Vale, ¿aquí? ¿Cuántos pongo? ¿Así? ¿Sí? Ah, ¿Así? ¿así? Sí. ¿Vais a comer Muchos. muchos? Iba a decir en familia, me imagino. Vale, espera, que está dando más miedo. ¿Tú me entiendes? Sí. ¿Entiendes bien? ¿Lo veo? ¿Esta? Dime un ejemplo. Ja, så blev det
18. dagen her i Pyrenæerne. 15 dages vandring og 3 hviledage. Jeg har lige haft 2 hviledage her for et par dage siden. Jeg fik lidt problemer med min lårmuskel og tænkte, at det blev faktisk 2,5 dage, hvor jeg ikke rigtig lavede noget. Og gik jeg i går, og jeg er gået i dag, og så må vi se, hvordan det spiller af. Lige nu står jeg i et bjergpas i 2.573 meters højde, helt præcis. Og den udsigt, jeg har. Og lige en gang kan rundt. Det er det, resten af dagen går på. Den her. Jeg har haft næsten 1000 højdemeter at gå herop til formiddag. Og nu er det sådan tæt på middag. Og herfra der skal jeg ned, og jeg tror det er 13 eller 1500 højdemeter, jeg skal gå ned. Det er så jeg skal lave resten af dagen. Så det kan sikkert godt komme til at mærkes lidt i lårmusklerne. Vi vil se om den virker. Og som skiltet sagde derhenne, der er 14 km ned. Og det skulle tage 4,5 timer. Ja, godmorgen. Formiddag er det vel næsten nu. Og det er dag 19. Og det vil sige 15. 16. vandredag. Det er 19 i alt. I nat, eller i går aftes, kom jeg til en campingplads, og lige som jeg skulle til at sætte teltet op, kom der en torden eller en kraftig regnbyge ind over. Jeg nåede lige sådan nogenlunde i tørvejr. Og det var fint, så holdt det tørt resten af aftenen. Og jeg sov godt i nat. Og nu er jeg på vej op igennem en dal her, som man kan se bag mig. Det her meget idyllisk. Og der hvor jeg skal op, deroppe i det snævre pas, der ligger deroppe. Det laveste punkt faktisk mellem de 2 toppe, som er lige over 2700 meter i højde. Og ellers så, som man måske kan fornemme, så er det overskyet. Så jeg forventer, at der kommer noget regn tidligt på dagen igen. Så jeg tror, det bliver en kort dag i dag. Står for tidligt. Og det trænger jeg også til, synes jeg egentlig. Det er fint nok. Jeg behøver ikke gå 20 km hver dag, eller 25 for den sags skyld. Så indtil videre op i passet og ned på den anden side, og egentlig bare tage det stille og roligt og ned og finde et sted overnat. Må vi se, hvad det bliver. Jeg har lidt forskellige ting. Det får vi se. Det bliver en god dag.
startet, som jeg ikke har helt styr på. Jeg har mistet mange dage, jeg har gået, eller jeg har været afsted. Men jeg er på vej fra Espot til refugie Estaun, hedder det. En tur på 21 kilometer. Der er omkring, jeg tror det er 1500 højdemeter på den strækning. Så der er lidt at se til. Men her er der gået en times tid. Og solen er kommet op over bjergene nu. Startede lige i morgengryet klokken 7. Ups. Men jeg skal lige forbi her. Så skal vi se. Jeg har ligget i Espot i 2 dage. Både fordi at der kom jeg var blevet varslet en thunderstorm ind. Det var fint at være der, for der kom rigtig meget regn og rigtig meget torden. Og det var godt, jeg ikke var ude der. Jeg fik ladt lidt op, fordi jeg var også fysisk udkørt og til del også mentalt var jeg godt nok træt. Men jeg synes, jeg har fået lidt kræfter nu, håber jeg da. Får vi se i løbet af dagen, men nu er det morgen. Og sådan en morgen her kan man jo ikke blive ked af. Hvor vejret det bare tegner godt. Og det er det i udsigten lige rundt om mig nu her klokken 8 om morgenen. Så I'm cracking on.
Så er jeg kommet til byen Dorve, som er en spøgelsesby. Byfornyelsen kom simpelthen ikke herud, dengang man fornyede alle de små landsbyer, og det er ikke engang løgn. Så byen blev fuldstændig forladt. Så alle husene står fuldstændig forladte. Der er en lille by heroppe i bjergene. Der er lidt blomster og gardiner deroppe. Der er måske nogen, der har det som en sommerresidens, ikke? Jeg ved det ikke. Men heldigvis så er der stadigvæk vand i vandhanen, så det må vi hellere have noget af.
Så er det blevet morgen. Formiddag klokken er 10, og jeg har lige brugt en time på at kæmpe mig op på et bjergpas her. Og det gør grænsen mellem Spanien, som vi kigger ind i her, og vi kan se nogle af de bjerge. Kig tilbage på de bjerge, som jeg har passeret, eller i hvert fald bjergkæder. Det er jo ret fascinerende at tænke over, at man har været igennem alle dem, eller mange af dem i hvert fald, eller henover kæderne. Men det her bjergpas, det er grænsen mellem Spanien, som sagt vi kigger ind i her, og Andorra, som er den anden vej her. Når jeg lige vender mig rundt en gang, så kigger vi ind i Andorra. Og ja, der er der lidt småbjerg endnu. Men det lysner i øst, hva'? Der er ikke ret mange høje tilbage der. Så der bliver nok noget vandring i de lavere områder. Det ser jeg altså godt nok også frem til efter mange dage i høje bjerge, hvor det kun lige har været en gang nede i dalene. Og nu kommer solen delen også frem. Det er dejligt, fordi det har godt nok været koldt her til morgen. Det er med alt tøjet på. Men ved vi den her udsigt. Og hvis man kigger rigtig godt efter, så nede til venstre for solen kan man måske se en klap dernede, som er sådan en der er plads til 9 mennesker, og vi var 8. Der er overnattet der i nat, og det var koldt og væsentligt, og det var tåget i går aftes, så det her det er en god start på dagen, og jeg var ude i nat. Og der kiggede jeg op, og der var bare stjerner og mælkevej og intet forstyrrende lys. Det var mere vildt end derhjemme i Tøndestrup, når det er virkelig stjerneklart. Det her, det var det vildeste, jeg har set. Men nu vil jeg dykke ned i Andorra, og det er sådan lidt af en milepæl, så jeg er gået igennem skov hele dagen faktisk, og så kommer man ud på sådan en kæmpe slette her med en fuldstændig vanvittig udsigt. Jeg vil lige prøve en gang at rotere rundt en gang. Det er fandme i orden, ikke? Ja, jeg er stadigvæk i Andorra, men ikke så længe endnu. Så man kan sige, nu har jeg lige om lidt krydset et land på 2 dage. Ja, man skal vel starte et eller andet sted jo. Det behøver ikke at være USA fra start. Men det her det er terrorsikring mellem Spanien og Andorra. Så nu træder jeg ind i Spanien, og det skal jo gå rigtigt til. Sådan der. Så er vi inde i Spanien. Vi er jo sådan nogen, der følger reglerne, så por favor, pas controle. Nå, de har nok siesta, så vi lader som om, at vi har blevet kontrolleret og fortsætter.
Jamen, hvad kan man sige andet end godmorgen? Kom op nede fra dalen der. Det var direkte ud af soveposen, pakket sammen, og så 400 højdemeter herop til bjergpasset. Har gået i skygge hele vejen op, så man faktisk kan se. Og lige som jeg rammer bjergpasset her, så står solen bare ned. Og hvis jeg lige drejer kameraet en gang. Det er sgu en dejlig morgen sådan her. Så har jeg fået varmen. Jeg har også fået alt det varme tøj på. Det kan jeg godt tage endnu, tror jeg. Jamen, sorry. Så er I i gang. Jamen, godmorgen. Tidlig morgen. Jeg er så småt ved at pakke sammen, så jeg får lidt kaffe. Og jeg er i øjeblikket cirka 14 km fra byen Puigcerdá, som er en større by. Og har præcis 200 km til kysten nu. Jeg har i flere dage gået og spekuleret lidt over, skal jeg presse igennem og tage og give den gas på de sidste 200 km, ligesom at presse mig selv til det lidt, fordi kroppen føles træt. De lange dage er meget hårde, og og mine lange dage, det er når de rammer 20 km. Nu mere kan jeg næsten ikke gå, fordi jeg kan godt mærke, at kroppen er slidt. Hovedet vil enormt gerne. Helt sikkert. Jeg befinder mig så godt her. Og jeg vidste, at når jeg kom hertil, så var det ligesom, så var jeg så langt fremme på ruten, at man ligesom kunne overskue de sidste 200 km, hvor lang tid vil det tage, hvad vil det kræve og sådan noget. Det vil kræve af mig, det er, at hvis jeg lægger 2 hviledage ind, så skal jeg gå cirka 17 km i gennemsnit om dagen. Og det tror jeg vil blive et pres. Jeg kan godt gøre det 1 eller 2 dage måske, og så kan jeg godt mærke, at så på 3. dagen derefter, der kan jeg slet ikke gå så langt. Nu, ja, i går gik jeg 10 kilometer, og det var hårdt, og det er helt sikkert, fordi at de 2 foregående dage før det, der gik jeg 20-22 kilometer, hvor jeg var ristet, da jeg var færdig, synes jeg. Jeg har gået sådan overvejet i de sidste 3-4-5 dage, hvad skal der ske, når jeg kommer hertil. Og nu har jeg taget beslutningen om, at jeg holder pause fra GR11 2024, og så vender jeg tilbage til lige præcis det her sted, eller Puigcerdá, byen her, i 2025, og så går jeg de sidste 200 km med fornyet kraft.
og overskud, og forhåbentlig også med en glæde, hvor jeg har tid til at stoppe op og se nogle ting, som jeg egentlig synes, jeg ikke har haft så meget tid til, eller i hvert fald ikke har givet mig tid til indtil videre. Så lidt vemodigt, men jeg synes også, det er den gode beslutning, fordi der var ikke nogen, der siger, at jeg skal gennemføre hele ruten i år. Så her fra Puigcerdá er der bus direkte til Barcelona, og derfra kan jeg flyve hjem, og derfor kan jeg også komme tilbage næste år. Super nemt hertil, uden at skulle igennem en masse små lokalbusser og alt muligt mærkeligt, for at komme til et eller andet sted at starte. Så en nem start til næste år vil være herfra også. Så det vil jeg da egentlig se frem til, og det synes jeg da er positivt. Så det er en beslutning taget med hovedet, og bestemt ikke med hjertet, men det må man jo også gøre en gang imellem. Så jeg er tilbage i 2025 med fornyet kraft og lige så stor vilje og glæde til at gøre det her. Sådan skal det nemlig være.